Velkommen til Sisimiut. Velkommen til dette andet vælgermøde fra en stadig stemningsfyldt fortal, hvor en god portion publikummer er blevet siddende til denne dansksprogede del. Og de er klar sidst i udsendelsen med nogle skarpe spørgsmål til politikerne. Er det ikke rigtigt? Der er mørke skyer over Grønland, økonomien er gået i stå, der er et vigende fiskeri, og turisterne og råstofselskaberne holder sig i stor stil væk. Hvem har finansieret idéer til løsninger på vores mange udfordringer, og hvem kommer med ufinansieret valgspæk? Det prøver vi at komme et skridt nærmere i aften. Og det gør vi som sædvanligt med jeres spørgsmål. Først har vi været en tur i Sisimiut med vores kamera. Siden så kommer spørgsmål fra Facebook og sms. Der har vi fået mange, og vi vil gerne have endnu flere. Og til sidst er det altså folk her i hallen, der stiller spørgsmålene. Velkommen til jer derhjemme. Og velkommen til jer politikere, repræsentanter for 5 af de opstillede partier. Parti Inuit ønskede som sædvanligt ikke at være med i denne del. Er I klar? Valgkampen spidser lidt til nu, så jeg vil bede jer om at være klædt på til at forsvare, når I udskriver en ekstra check. Hvad kommer det til at koste, og hvor kommer pengene fra? Det bliver en dag at aftens øvelser. Men velkommen til jer i hvert fald. Og vi starter sædvanen 2 med 1 minut til hvert parti, og i dag er det Atassut, der har vundet retten til at lægge ud. Så de næste 60 sekunder er jeres. Værsgo. Tak. Kære alle, vi vil fra Atassut arbejde på, at der skal være klar overblik over erhvervsmuligheder i de enkelte lokalområder. Det er ikke nok med flotte ord, der skal arbejdes målrettet. Derfor er det bydende nødvendigt, at der er overblik over de muligheder, der eksisterer i det enkelte lokalområde. Derfor skal Grønlands Selvstyre og kommunerne forpligtes til at fremkomme med redegørelser, der tydeliggør det enkelte lokalområdes potentiale både på kortere og længere sigt. Disse redegørelser skal være tilgængelige for erhvervslivet og mulige nye aktører inden for erhvervslivet, i det sådanne redegørelser vil belyse konkrete muligheder. Det er yderst vigtigt for Atassut at sikre, at alle politiske emner, der er af afgørende og vital betydning for det grønlandske samfund. Både tak på skal du have. Vi når ikke mere. Tak for det. Så er det IA. Værsgo. Tak. Kære alle sammen, kære alle lyttere og tv-seere og jer her i hallen i Sisimiut. Fra Inuit Ataqatigiit går vi til valg på at tage ansvar. Det er rigtig vigtigt, at vi alle sammen kan finde ud af at tage et ansvar sammen. Ikke sidde på en stol og sige, vi gør det bedre end jer, men rent faktisk række hånden ud og sige, lad os gøre det her sammen. Det kræver knofedt. Det kræver, at man som politiker, man som regeringsleder, man som minister rent faktisk rækker hånden ud for samarbejde. Forestil jer, at vi i den her valgperiode, som er ved at slutte nu, havde set det fra den siddende regering. Forestil jer, at der rent faktisk havde været vilje til samarbejde. Vores slogan ved det her valg, det er et solidarisk folk, et stærkt samfund. Vi tror på, at hvis vi er solidariske, hvis vi hjælper hinanden og gør det, der er nødvendigt for at finde det samarbejde politisk, så får vi et stærkt samfund. Rigtig godt valg den 28. november. Røyanak. Tak skal du have. Og så er det Siumuts tur. Værsgo. Vi takker også fra Siumut til vælgermødet her i Sisimiut, og vi byder seerne og lytterne velkommen til vælgermødet. Grønland befinder sig i en vanskelig situation i øjeblikket, som I alle ved. Men tingene er ikke så sort, som man prøver at male det op. Vist er vi kommet i en økonomisk vanskelig periode, men Siumut har løsning på mange af de problemer og de udfordringer, som Grønland står over for her i det næste kommende år. Vi går ind for et valg, at Grønland skal have en mere selvbærende økonomi, at Grønland skal være selvbærende både med hensyn til
energi med hensyn til uddannelse, og at der skal være gode rammer for erhvervslivet for at få skabt gang i økonomien. Vi glæder os til det kommende arbejde. Tak skal du have. Der gik tiden også. Godt timet. Og så er det Demokraternes tur. Værsgo. Ja, tak. Kære alle. Grønland står i en meget kritisk situation, fordi vores indtægter og udgifter er i ubalance. Hvis vi vil opretholde vores livsstil og ønsker, at det offentlige serviceniveau skal opretholdes eller forbedres, så er vi nødt til at arbejde for det. Det første skridt på vejen er at erkende vores situation. Først når vi indser, hvilke udfordringer vi står overfor, kan vi finde løsningerne. En ting er sikkert, nemlig at det kræver en ihærdig indsats fra os alle, før vi er i mål. Vi hos Demokraterne har besluttet os at sige det, som det er. Vi ønsker ikke at bilde befolkningen ind, at alt er ok, og at vi har råd til nye udgifter. At sandheden er ubehagelig, gør den ikke mindre sand. Det positive er, at vi har rigtig meget potentiale i det her fantastiske land. Hvis vi sammen yder en indsats, er der en belønning, der venter. Og lad os så alle sammen arbejde for Grønland. Tak skal du have. Også lige på sekundet. Og sidst men ikke mindst, så er det parti Naleraq. Værsgo. Tak. Kære alle seere og lytter, og ikke mindst kære alle, der er mødt frem her i idrætshallen i dag. Vi skal have genskabt respekten i samfundet. Vi skal alle være ligeværdige mennesker, og vi skal som politikere skabe de værktøjer, der gør, at det kan betale sig at arbejde. Der er behov for, at partier har meningers mod, som har en erhvervspolitik og en økonomisk strategi for udviklingen af samfundet, og som tør at tage vigtige beslutninger omkring erhvervsfremmede tiltag. Derfor står jeg i dag her i et nyt parti, Naleraq, som er klar til disse vigtige beslutninger. De ressourcer, vi har i samfundet i dag, udnyttes ikke optimalt. Sammen med Naleraq kan vi ændre Grønland til det bedre, for vi tør godt. Rønner. Tak for det, og tak for god og præcis indlæg. Vi springer til det første klip. Vi var i byen i Sisimiut i går, og her mødte vi Caroline Fies Rødder. Her er hendes spørgsmål. Jeg vil gerne spørge politikerne om, hvad de har tænkt sig at gøre for at forbedre folkeskolen i Grønland, som jeg har forstået det sådan, at det ikke fungerer helt, som det skal lige nu. Så jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad de har tænkt sig at gøre for at få en bedre folkeskole, blandt andet. Og hun er ikke helt ved siden af. Sidste års årgangselever endte med, at 22% endte i det, man kalder en svag gruppe, som ikke har karakterer eller viden til at bruge deres folkeskole videre i deres liv. Op mod 40% dumpede i engelsk, og hele 25% fik den laveste karakter eller dumpede i grønlandsk. Der er gode udfordringer i folkeskolen. Hvad er det, der ikke fungerer? Jeg synes, at den gode skole, folkeskolen, er i sig selv en god skole. Men efter at vi har ændret klasserne fra efterklasse til 10. klasse, så er der en hel del restgrupper, som vi har tabt, desværre, som ikke kan tage en uddannelse. Og jeg synes, hvis vi skal tænke eller forberede på at tage det resterende, så de kan lære mere og til at tage ansvar til at tage en uddannelse, så skal vi gøre mere for dem. Betyder det en genindførelsen af en 11. klasse? Ja. Ja. Demokraterne. For knap et år siden skrev nogle folkeskolelærer et langt indlæg, hvor de sagde, vi er trætte af at være socialpædagoger. Vi er trætte af at se børnene komme for sent i skole, ikke have læst lektier, ikke have deres bøger med. Er det det, som plager folkeskolen i dag? Vi har sagt det før, og vi siger det gerne igen. Uddannelse er vejen frem til at styrke vores land.
Eleverne de skal være klar og forberedt hjemmefra, når de skal i skole. Det handler i bund og grund om samarbejde fra lærerne, eleverne og forældrene. Der skal skabes meget mere klare linjer for eleverne, lærerne og eleverne, hvad det er, det indebærer, før det hele kan komme til at fungere. Så hvad er problemet? Hvad er det, vi skal ind og røre ved og pille ved? Jamen, det store problem, det ligger jo i, at man har ikke fokuseret nok på området de sidste år. Vi skal ind og så forstærke nogle faktorer inden for uddannelsesområdet. Folkeskolen, vi skal ned og starte helt fra bunden, ned fra børnehave, folkeskole og så opad, før det hele kan lykkes. Siumut, I har jo i høj grad siddet på magten her i landet. Hvorfor er folkeskolen stadigvæk en varm kartoffel, som vi snakker om valg efter valg efter valg? Hvad er det, vi ikke formår at forandre? Jeg tror, at vi først og fremmest skal kigge på de gode resultater, der er skabt inden for uddannelse. Vi har skabt mange gode resultater, og vi er på mange områder selvforsynende inden for en masse uddannelser. Men folkeskolen er, som der bliver nævnt, et forsømt område, hvor de fysiske rammer af folkeskolen først er de første ting, man bør kigge på. Og arbejdsforholdene for lærerne er de næste område, hvor vi er nødt til at tage hånd om. Dernæst er resultaterne af de elever, der forlader folkeskolen, jo ikke tilstrækkeligt gode nok til, at mange unge forlader uddannelsessystemet uden at komme videre i livet. Og det er den restgruppe, som der skal tages hånd om. Der skal sammenhæng imellem vuggestuer, folkeskolen, og så glæde de unge på til at tage sig en videregående uddannelse. Ja, hvordan får vi den der sidste gruppe med på vognen? Altså, vi har jo udarbejdet en uddannelsesstrategi, der netop sigter på at få klædt lærerne til at give folkeskoleeleverne den rette uddannelse, men at skolen skal være bedre i stand til at samarbejde med forældrene om børnenes skolegang. Dernæst skal vi have kigget på, om eleverne også får den uddannelse eller undervisning, som de fortjener i folkeskolen. Hvad er det ifølge jer, som ikke rigtig fungerer? Hvad er det, vi ikke har fat i den her folkeskole? Ja, det er helt klart, at det er de svage elever. Vi skal være meget, meget stærkere for at undervise de svage elever. De går godt med de elever, der er rustet og der har fået støtte, men de svage elever, dem skal man være meget mere opmærksom på. Det vil sige, at folkeskolelærerne, de skal under deres uddannelse også kunne varetage de svage elever og kunne motivere dem til at kunne fortsætte og indhente de læringsmål, der er i folkeskolen. Det her er jo en kendt problematik. Vi har vidst det i mange år. Tallene har været, de er faktisk blevet lidt bedre, selvom de stadigvæk er kritiske. Hvad tænker I? Hvad er jeres konkrete idéer til, hvordan man kan få den svage gruppe med på vognen? Den konkrete måde, vi gerne vil arbejde på, selvom vi hele tiden har sagt, at der skal være forældreopbakning for de elever, der skal vi stadigvæk arbejde på, at vi får forældrene med i de forskellige situationer, vi har, også omkring undervisningen. Altså, vi ved, at jo mere forældrene er med deres børn og er med til at lære dem, jo bedre lærer børnene. Så det er både for bedre samarbejde med forældre, bedre samarbejde med lærerne, skoleinspektøren og kommunalbestyrelsen, som jo har ansvar for, at skolen fungerer. Så forældrene er kodeord af Bettina Larak enige i det? Vi kan i hvert fald blive enige om, at folkeskolen skal højnes, og bundniveauet skal også hæves meget. Og der er undersøgelser, der viser, at lektietid med elever og lærere sammen, det gør, at eleverne får et meget bedre fundament i forhold til at kunne følge med i skolen. Derudover så er det selvfølgelig også meget vigtigt, at man fokuserer på sprog. Sprog
helt fra vuggestuen af, hvor man får indlært de forskellige sproglyde, så når man rammer folkeskolen, så er man absolut klar til at modtage sproglig undervisning og kan dermed blive styrket fremover i folkeskolen. Derudover så har vi også drengebørn, som vi bør fokusere på. Det er ikke kun i Grønland, men det er faktisk på verdensplan, at drenge halter efter. De har også brug for en ekstra indsats. Og så synes jeg, det er vigtigt, at når vi møder de ældste klasser i folkeskolen, at vi går ind og foretager en ændring, hvor 10. klassen, i stedet for at hedde 10. klasse, går ind og hedder Bjerresarfik. Vi har brug for, at børn ikke har et mål om at skulle på Bjerresarfik efter folkeskolen. De skal være klar til at modtage en videregående uddannelse, når de er færdige med folkeskolen. Og derudover så er det også vigtigt, at vi får fokus på de kreative fag, for de kreative fag er med til at udvikle de sociale færdigheder, som er meget vigtige i det her samfund. Udover at jeg tror, I alle sammen er enige i, at forældrene skal blandes mere ind i det her, men så er vi jo også klar over, at en stor gruppe af de her forældre er jo ikke ressourcestærke. Det er der, at problemet i virkeligheden ligger. Er der ikke også nogle andre ting, vi overser i det her? Har I imod nogle andre konkrete ting, som man tænker kunne være med til at løse det her? Ja, for det første sige, at alting er ikke sort. Når vi tænker på den, for det første hjemmestyre og så selvstyre efterfølgende, så har vi igennem tiderne uddannet næsten 13.000 erhvervsfaglige uddannelser, og har vi gået igennem. Altså, det vil sige, at hver femte er uddannet i Grønland. Så når man tænker på det, så er det i hvert fald et godt resultat, vi har udført indtil videre. Men det er stadigvæk kun 50% af en årgang, der får taget sig en kompetencegivende uddannelse, så der er vel nok af udfordringer at kigge på. Ja, det er rigtigt. Men Siumut siger også, at det skal være muligt at tage efter klasse i Adorfitialek. Og efterfølgende, så siger vi også, at der skal udarbejdes et sammenhængende uddannelsesindsats fra Medrevitialek, Adorfitialek, gymnasiet, erhvervsuddannelse til universitetet. Man må heller ikke klemme bygderne. Brugen af fjernundervisning skal udbygges, særligt i bygderne, og ikke mindst de handicappedes ret til undervisning, uddannelse og optagelse i videregående uddannelse skal sikres, ligesom flere uddannelsestilbud til handicappede skal øges. Men udover det, så mener vi også, at sprogcenter skal udbygges i den, fordi det er en uddannelsesinstitution, vi snakker om. Og Grønlands forpligtelse i uddannelsesområdet i partnerskab med EU skal opfyldes og løbende forbedres og skal danne Grønland for målene i sektoren. Men det, der er vigtigt, det er, at uddannelsesstrategien skal danne Grønland for arbejdet inden for uddannelse i 2015-2018. Og så kommer jeg til spørgsmålet. Altså, der er forældre, som ikke er så ressourcestærke, som nogen er. Der er det vigtigt, at vi har et godt socialpolitik inden for de forskellige kommuner, der vi har i Grønland, og at man tager hånd om de forældre, som ikke er så ressourcestærke, er meget vigtigt. Men udover det, så må man også sige, at der er altså nogle forældre, som tager hånd om deres børn, som hver eneste morgen pakker et madpakke til sit barn og sender skolen. Men lad os nu fokusere så på dem, der ikke får sin madpakke med i skolen. Hvad kan vi ellers gøre for dem, end at blande forældrene ind i det? Er der nogle konkrete tiltag? Ja. Landsstyret har jo for et par år siden gennemført etablering af noget skolemadsordning i skolerne, så de personer eller børn, som ikke får mad hjem, kan få noget madpakke til middag eller om formiddagen. Endda skolen har også gennemført nogle tiltag, der gør, at børn, som ikke får noget mad om morgenen, også får noget mad i skolen, fordi det skal kunne tænke, når de får noget. Men den madordning er jo stort set ikke blevet til noget, så det vil vi nu gå ind. Jo, det er blevet til noget, og jeg kan sige, at skolerne, specielt Rette Kommune, den fungerer rigtig godt. Fordi mange børn, som ikke tager madpakker med til, hjemmefra, de får noget her til middag, og så kan de så arbejde med de ting, som de skal med. Så forældre, mad, er der slut har markeret? Ja.
Det er utrolig vigtigt, at nu skal vi tænke på, at vores skolesystem, som nu er, var ikke det samme for 20 år siden og 15 år siden. Vi har siden udviklet os utrolig hurtigt, meget, faktisk hele landet. Og det betyder, at vi har også mange sociale problemer. Og det gør også, at inde i skolen mærkes det der problemstilling. Og det betyder også, at vi har mange ressourcesvage folk, børn og forældre. Og det gør det også, at selve undervisningen, den er vi tilfreds med fra Adasuts side. Men så skal vi også huske på, at vi har lige fået midtvejsevaluering fra Adorfitjarek med dit anbefalinger, som vi også er glade for at arbejde videre med. Med hensyn til faciliteter... Men hvis du skal komme med nogle konkrete bud på, hvordan får vi de sidste med? Altså med hensyn til skolerne. Vi har mange nedslidte skoler, rundt især i bygderne og de mindre steder. Det betyder også hele kvaliteten af undervisningen. Vi er ramt af skimmelsvamp og så videre. Det betyder også selve atmosfæren af kvaliteten af undervisningen er ikke så god, som den burde være. Det betyder også, at vores lærere de arbejder utrolig hårdt, men skal også samtidig tage sig af de sociale problemer. Så vi skal indføre, at der skal være flere pædagoger eller socialarbejdere inde i skolen, så de samtidig kan tage vare på de børn, der er ressourcesvage. Det lyder interessant, og det sagde I også i sidste valgkamp. Nu har I siddet med i regeringen i 1,5 år. Hvorfor er det ikke blevet til noget? Ja, fordi vi har snart valg, og der er gået knap 2 år. Det betyder, at det er meget begrænset, hvad man kan nå i løbet af knap 2 år. Men det er stadigvæk målet for Adasut? Det er stadigvæk målet, og det betyder også, at vi skal også huske på, at vi har mange handicappede og udviklingshæmmede inde i skolerne. Dem skal vi også tænke på. Fra Adasuts side ønsker vi, at vi skal lave et helt anden type undersøgelser for de andre udviklingshæmmede, fordi netop med hensyn til lærebøgerne, det hænger det ikke sammen, hvilke trin og så videre. Så dem skal vi også tænke på. Kunne IA socialpædagoger som en del af folkeskolen måske være en løsning på også at hjælpe de lærere, der nu råber, at de bruger meget af deres tid på at løse sociale problemer frem for at undervise? Hvad siger I til Adasuts forslag? Det er en rigtig god forslag med, at man kan have socialpædagoger ind i skolen også. Også socialrådgivere. Altså det område, hvor der skal være rådgivning, og der skal være hjælp til de børn, der har behov for det. Lige nu er det et langsommeligt opgave, at man først skal henvende sig til kommunen for at få fat i en sagsbehandler, hvor et elev har behov for, at de skal have hjælp her på skolen og så i hjemmet. Så derfor er det meget nødvendigt, at man satser på, at der er socialrådgiver også i skolen. Men de børn, der går ud af skolen nu, som har et problem eller ikke kommer videre, den tid, de var små, der arbejdede man ikke meget med tidlig indsats. Og det gør vi meget mere nu. Vi skal arbejde meget mere for tidlig indsats, hvor man tager fat om problemerne, mens problemerne er små, også mens børnene er små. Så det er der, man undgår, at børn får problemer i skolen. Demokraterne, I har markeret. Tak. Tallene de viser jo, at Adorfitjarek det ikke har fungeret. Hvis det virkede, var tallene ikke så høje, som de er i dag, og det må vi alle sammen erkende. Det er no go. Vi skal skabe et system, der er tilpasset de grønlandske elever. Vi kan ikke bare adoptere andre systemer fra Danmark, for eksempel. Det fungerer ikke, det ved vi godt. Det skal vi have indtrædet. Lærerne, de skal Hvordan kunne man gøre det? Hvad tænker du på der? Der skal vi jo ind og se, hvad det er, der er problemet. Vi skal ind og grave dybt ind og se, hvad er det, der ikke fungerer? Hvorfor er det, der er så mange, der går ud af folkeskolen med så dårlige karakterer? Vi skal i dybden for at få klarlagt, hvad det er, der er galt. Dernæst, der skal lærerne så tilbyde sin efteruddannelse, så de kan varetage børnenes behov. På den måde
der kan vi nemlig uden tvivl højne standarden af undervisning, og dermed så vil tallene også være anderledes i sidste ende. Er du enig i, at en del af problematikken er, at børnene kommer allerede ramte med sociale problemstillinger med ind i folkeskolen, der så i virkeligheden ikke er gearet til at løse dem? Selvfølgelig. Så socialrådgivere eller socialpædagoger, kunne det være en mulighed? Der skal være nogle ressourcepersoner, der er i stand til at tage vare på de børn, der har problemer. Selvfølgelig skal der det. Martina Naleraq har markeret. Ja, Rønner. Naleraq mener også, at det er vigtigt, at man får gjort uddannelsen til psykoterapeut eller støtteberettiget, så vi kan få nogen i det her samfund, som er praktisk og som har sprog og som har lokal kendskab og som virkelig kan leve sig ind i de skæbner, der er derude. Hvis man kan få psykoterapeuterne implementeret i folkeskolen, så vil det også være et løft for folkeskolen, at man allerede fra 1. klasse kan gå ind og hjælpe de elever, der har brug for det. Derudover så er det selvfølgelig også rigtig vigtigt, at eleverne får den rådgivning, de har brug for. Faktisk allerede fra 13-årsalderen, hvor de begynder at blive modelleret til, hvilken retning de skal gå fremover, men også når de har forladt folkeskolen og i tvivl, og efter HTX og GU er det også vigtigt, at man holder fast i eleverne for at sikre, at de kommer videre, og at de ikke går stå i uddannelsessystemet. Det bliver sidste ord til det her spørgsmål. Jeg kan love, at vi har en helt temadebat kun om uddannelse, der kommer senere, som vi laver tilbage fra Nuuk. Så der kan I holde øje. Vi mødte en mere på, her i Sisimiut. Her kommer det næste spørgsmål. Vores handicappede, både fysiske, men også usynlige handicappede, hvad er deres mulighed for at tage en videregående uddannelse, både i GO, men også andre uddannelser? Fordi sådan er det med, at de handicappedes muligheder er meget få her i Grønland, og vi bliver nødt til at videresende dem, eller at de skal tage en uddannelse i Danmark. Hvorfor kan vi ikke selv bare tage uddannelsen af vores handicap? De har jo lige så meget muligheder som alle andre. Tak for et fint spørgsmål. Det kan være hårdt at være både synligt og usynligt handicappet her i Grønland. Det kan være svært at få en uddannelse. Det kan være svært at få den støtte og de hjælpeforanstaltninger. Har hun ret i, at det ikke ser så godt ud? Er der slut? Det ser ikke så godt ud. Vi ved, at vi har en hel del handicappede, som vi ikke har været så meget dygtige til at kunne tage en uddannelse, fordi vi ikke ved, hvilken tiltag eller hvordan vi skal løse problemerne, og det må vi være bedre til, fordi vi bliver flere og flere mennesker her på Grønland, der har med en eller anden handicap. Vi skal være bedre til at forbedre deres levevilkår, ligesom alle de raske børn. Hvorfor tror du, det er sådan, at de har så svære kår? Det afhænger helt af, hvilken handicap de har, og hvor vi har været dårligt for at få rådgivning eller få uddannet til at kunne forbedre handicappet. Man kunne nogle gange godt få ideen, at det er fordi det er dyrt, det er besværligt, så er det nemmere, at de tager til Danmark og får sådan en uddannelse der, hvor der er et større system. Er det sådan, det hænger sammen? Det er faktisk det er ikke bedre, at handicappede tager til Danmark, men samtidig så er man jo nødt til det. Men nu må vi jo se på det handicap, der er. Det er så forskelligt. Rigtig mange forskellige handicaps, som enkelte institutioner ikke kan dække. Men det vil så sige, at vi er nødt til at udbyde meget, meget større mulighed for at uddanne de handicappede.
Vi har gymnasier, vi har brancheskoler. I de forskellige steder, hvor handicappede også skal have adgang til, der skal vi være bedre til at kunne give dem støtteordninger, sådan at man, selvom man har et usynligt handicap, at man alligevel får støtte til at kunne gennemføre en uddannelse. Det gælder også på de efterskoler, vi har. Efterskolerne er beregnet til altså normale børn, har jeg nær sagt, men vi skal være meget bedre til også at give mulighed for, at de handicappede med vis støtte også får mulighed for at være med i efterskolerne. Hvorfor kan det være så? Hvorfor er det så svært for os at tilbyde handicappede forhold, der gør, at de kan tage en uddannelse i deres eget land? Der er forskellige tilbud til handicappede, hvor vi eksempelvis kan fremhæve i Lisbon og Gimanitsuk og Ivarak i Qaqortoq, og her i byen har vi også planer om at etablere rådgivningscenter til handicappede. Vi har indledt et samarbejde med forældrene til de usynligt handicappede i Naalakkersuisut, hvor vi har sat fokus på, at der er borgere i Grønland, der har usynlige handicap, og dem skal vi tage hånd om. Grunden til, at der ikke er så mange tilbud, hænger jo først og fremmest sammen med de begrænsede ressourcer, der ligger inden for handicapområdet, særligt på uddannelsessystemet, som ikke er gearet til at tage en kvalificeret hånd om de handicappedes behov, som kan være vidt forskellige, men som er meget ressourcekrævende, hvorfor vi igennem mange år har valgt at sende handicappede til de vestjyllandske kommuner for at give dem det bedste undervisningsfaciliteter. Så I er enige i, at vi skal gøre noget bedre? Vi skal have flere tilbud til de både synligt og usynligt handicappede, så de kan få sådan en uddannelse? Det skal vi. Er demokraterne enige? Ja. I demokraterne, der ved vi, at alle mennesker de har noget at byde på, også når de er handicappede, usynligt handicappede. Vi har i dag mange institutioner rundt på kysten i Grønland, og dem skal vi benytte os af. Vi skal få set, hvad det er, vi kan gøre på de steder. Vi skal have klarlagt, hvor mange er det drejer sig om, hvad er det drejer sig om, hvad er det for nogle handicap, de har, hvad er det for nogle usynlige handicap, de har. Hvis vi ikke har det, hvis vi ikke kan se det, så kan vi heller ikke arbejde på det. Så det skal vi have klarlagt med tal. Så skal vi så ud og se på, vi ved ikke, hvordan man gør. Vi skal ud og se, hvordan er det udlandet håndterer de problemer. Dem kan vi lære fra, før vi kan begynde at tage stilling til, hvad er det, vi kan gøre bedre. Men vi er enige om, at vi ikke gør det godt nok. Yes. Er Naleraq også enig der? Ja, det er vi. For at klare det usynlige handicap, det skal vi synliggøre her i samfundet, for at opdatere fagfolk til at varetage det problemområde. For det er en opfordring, vi vil tage op i Naleraq. Okay. Tak for det. Nej, vi når ikke mere Facebook-spørgsmål. Vi skal slutte på denne her runde, og om lidt er vi klar med første spørgsmål på Facebook har vi valgt ud, og det er Dorte Christiansen, der spørger. I disse dage sker der delvise fyringer i nogle af storkommunerne. Det rammer den enkelte meget hårdt, og også resten af familien. Der er stor arbejdsløshed i Grønland. Hvordan vil politikerne forbedre situationen? Der er høj arbejdsløshed i Grønland. Det er et af de alvorligste problemer, som lige meget hvem er, der bliver valgt, kommer til at bruge rigtig meget tid på. Helt præcis er der 2.900, jeg tror det er 64 arbejdsløse pt. Det er cirka 10% af den arbejdende befolkning. Hvad er det? Hvorfor er Siumut, at vi havnet i en situation med så stor arbejdsløshed? Hvis vi kigger 18 måneder tilbage, så var arbejdsløsheden jo på 5.000.
og 18 måneder efter er vi kommet ned på under 3.000. Spørg mig, hvad vi har gjort. Jeg vil fortælle dig, at vi har sat gang i fiskeriet, hvor vi har skabt indhandlingsmuligheder. Vi fisker efter nye fiskearter. Makrellen så vidt jeg er orienteret, så er arbejdsløsheden også steget under jer. I har netop ikke fået flere i arbejde. Alene makrellen giver indtægter til landskassen, der giver over 1% af vores samlede indtægter. Så fortæl mig, at vi ikke gør 10.000 nok. mennesker har i år været arbejdssøgende. Arbejdsløsheden er ikke faldet under Siumut-regeringen. Det er tværtimod... Hvad siger tallene der? De siger 10.943 er PT arbejdsløse. 10.000 har i år været arbejdssøgende. Så vidt jeg har fået at vide, så er ikke nogen kurve, der er knækket i arbejdsløshedsstatistikken. Tværtimod er den fortsat med at stige. Du taler jo mod bedre vidne. Arbejdsløsheden er nedbragt sammenlagt gennemsnitligt 2.000 inden for de sidste 18 måneder. Men vi stopper jo ikke der. Vi ønsker jo netop at få gang i ikke alene fiskeriet. Vi ønsker, at der kommer flere turister til landet. Derfor sænker vi turistpassagerafgiften, så der kan komme flere turister. Vi ønsker, at der skal komme gang i råstofområdet, således at vi kan få skabt de arbejdspladser, som vi efterlyser. Så fortæl mig ikke, at vi ikke gør nok. Jeg skal lade dig være svarskyldig med det der. Du har fået lov til at sige i hvert fald, hvad du mener er rigtigt, og det skal vi selvfølgelig respektere. Adassut, hvad kan vi gøre for at få flere i arbejde? Jo, det er rigtigt, at vi snart når 3.000 arbejdsløse her i landet. Men vi skal også huske på, at der går lidt nedgang igen. Det er en glædelig nyhed. Men det betyder så ikke, at vi ikke skal gøre et eller andet. Vi skal sprede byggeriet, som vi ellers var i gang med under den sidste koalition. Og vi skal udnytte mere af vores fiskeressourcer. Og et utroligt meget vigtigt, et mere koordineret planlægningssamarbejde mellem kommunerne og selvstyret. Det betyder også, som vi også tidligere snakkede om, omkring den restgruppe, der er af de unge. Ved at indføre 11. klassen, der kan vi også få de unge ind i skolen igen og koordinere den vej til videreuddannelse. Vi skal også skabe et mere fleksible love omkring opstart af virksomheder og mere fleksible det bliver svært. Det er rigtigt nok. Omkring skatten, selskabsskatten. Det får et tilbud om, at hvis det starter i et selskab, så skal de ikke betale skat 1 år. Det betyder, at det vil være mere, altså et mere fleksibelt og et mere menneskeligt lov, vi skal indføre. Derved kan vi også skabe flere arbejde, og så udnytte vores fiskeressourcer. Ifølge politisk økonomisk beretning, der kom her for en måneds tid siden, tror jeg det var, så er fiskeriet, det er vigene, som det bliver brugt, turismen og råstofselskaberne bliver væk i stor stil. Vitus har jo ret i hvert fald, at mens I sad i regering sidst, der steg arbejdsløsheden gevaldigt. Hvad har I lært af det? Hvor er det, I vil slå til for at få flere i arbejde? Det er rigtigt, at vi har en meget, meget stor og fælles udfordring i forhold til ledigheden i landet. Og en af de ting, som bekymrer os rigtig, rigtig meget, det er, at blandt de arbejdsløse, som vi har i dag, der er der rigtig mange, som vi desværre kan se er i den gruppe, som vi kalder matchgruppe 3 i politik,
som betyder, at de har brug for både en social og en behandlingsmæssig indsats, før de overhovedet er klar til at komme på arbejdsmarkedet igen. Så det er helt klart for os, at i forhold til ledighedsbekæmpelse, så er det vigtigt, at vi får arbejdsmarkedet og den indsats, vi laver der, til at arbejde meget bedre sammen med vores sociale indsats og vores behandlingsmæssige indsats. Det er en meget, meget stor og svær opgave at løfte, og derfor så behøver vi i dag en meget bedre social indsats over for de arbejdsløse, som er i den gruppe. Når det så er sagt, så er det rigtigt, at der også er en masse arbejdsløse i dag, som rent faktisk godt kan komme i gang med et arbejde. Og der er det jo arbejdspladserne, vi mangler. Der bliver lovet til højre og venstre om arbejdspladser, men sandheden er jo, som du siger, og som økonomisk råd også siger, at både fiskeriet og råstofsektoren er ikke der, hvor den skaber rigtig mange nye arbejdspladser. Derfor så har vi også kigget igen på vores fiskeripolitik, og for eksempel landingspligten, det er en af de ting, vi vil bevare, så vi bevarer arbejdspladser på land. Vi vil også gerne se på, hvordan vi kan sikre os, at de ressourcer, vi har i havet, bliver udnyttet meget bedre. Vi hører for eksempel også Barthe Nelleras sige, at vi skal bruge fisken bedre, indvolde osv. Det er vi enige i. Lad os se på, hvor vi kan gøre det. Den anden ting, som jeg synes er vigtigt her, det er, at rent faktisk så har partierne jo debatteret det her i Inatsisartut. Og det synes jeg også forpligter i forhold til, at vi skal samarbejde fremadrettet for at få de arbejdspladser. Men det kræver, at vi har en stabil politik. Det kræver, at vi kan indgå brede forlig, for ellers så kommer de investeringer ikke. Det er kæmpe ansvar, vi sidder med, og der skal vi altså kunne tale sammen og have tillid til hinanden og respekt for hinanden for at nå de brede forlig. Ifølge de samme eksperter, som jeg henviste til før, så er fiskeriet presset til der, hvor det presses kan til. Vi kan ikke i virkeligheden få så meget mere ud af den ressource, medmindre vi overfisker og derved sætter hele fisken på, altså gambler med perspektivet og fremtiden i den. Hvad kan man ellers kigge på? Ja, faktisk nogle af de ting, der har bekymret mig ved de seneste vælgermøder, vi har været til længere nordpå i Grønland de seneste dage, det er, at der rent faktisk er partier, som har sagt, at vi skal frigive alle kvoter i forhold til fiskeri og fangst. Det vil selvfølgelig være rigtig dejligt. Men hvis vi skal bibeholde en høj grad af eksport fra fiskeriet, og dermed også beholde nogle arbejdspladser, så skal vi altså tænke på, at vi stadigvæk skal kunne have et sted at sælge de fisk til. Så det er også et spørgsmål om at være forsigtige i forhold til, hvordan vi laver den udvikling af fiskeriet, som vi alle sammen så gerne vil have. Men det er lige så vigtigt, at vi får skabt arbejdspladser på andre erhvervsområder. Vi kan ikke lægge alle vores æg i 2 kurve, som vi gør nu med fiskeri og råstoffer, som vi håber på bliver til noget. Vi er også nødt til at udvikle andre erhverv, og der vil vi gerne se på, hvordan vi bedre kan skabe incitament for folk, som har en vilje og lyst til at komme i gang med at være private næringsdrivende, så vi får sikret, at der kommer de arbejdspladser i de forskellige byer og bygder, hvor der er mulighed for at udvikle ting og sager, for der er folk, der gerne vil udvikle. Demokraterne, der er lige en anden ting, jeg godt kunne tænke mig at bringe ind, det er her, at over de senere år, der har vi set en voksende import af arbejdskraft udefra til ikke specialiserede jobs. Det er rengøringsjob, det er jobs i servicebranchen, bar, hoteller og den slags. Mens vi altså stadigvæk har en meget høj arbejdsløshed på omkring 10%. Hvordan hænger det sammen? Jamen, det er en ting, vi grubler over også. Altså, jeg ville have nævnt det. Men jeg vil lige sige, for det første, så er det jo ikke os politikere, der skal skabe arbejdspladserne. Det er erhvervslivet, der giver Grønland et sundt fundament. Og ved at give dem konkrete forbedringer til at investere, så kommer arbejdspladserne af sig selv. Som du lige har sagt, vi importerer løs, og erhvervslivet skriger efter arbejdskraft. Der er noget, der ikke hænger sammen. Altså, der er noget, vi skal have kigget på. Og med hensyn til, at der er forslag omkring skattefrihed det første år i virksomhedens levetid. Jeg har aldrig hørt en virksomhed, der lige er startet op, som har haft overskud og betaler skat. Altså, og på den anden side, så er jeg glad for, at omsider, at Siumut og Atassut støtter demokraternes forslag om at sænke selskabsskatten, fordi det er ikke ret lang tid siden, vi foreslog, at selskabsskatten skulle ned, og det er vejen. Så lavere skat, det er den primære vej til flere arbejdspladser?
Det synes vi. Altså, erhvervslivet skal skabe arbejdspladserne. Det er ikke os, der skal skabe arbejdspladserne som politikere. Det er detailstyring, og det går vi ikke ind for. Jeg kunne godt lige tænke mig at prøve at spørge Siumut. Vent lidt. Hvad er det, der ikke hænger sammen? Ifølge eksperterne så handler det om, at der er en stor gruppe, for hvem det på grund af sociale ydelser og skatteforhold ikke kan betale sig særligt, altså at få et arbejde. Vi skal ud og skabe større incitament for folk til at tage et arbejde. Er I enige i den betragtning? Jeg vil først sige, at når demokraterne siger at tage ansvar, der er ikke noget, der hænger sammen. Altså, hvor her bevares? Hvor har I været i Landstinget, når I siger sådan nogle ord? Kunne I ikke tage nogle ansvar i forbindelse med arbejdsledighed osv.? Det, jeg også vil sige, det er, at jeg føler meget med ansatte, specielt i sådan en sort, der bliver fyret her og nu i det her periode, hvor julen kommer. Og der er det vigtigt for os i Siumut, at der er spredning i anlægsmidler, således at befolkningen i kysten over hele Grønland kan beskæftige sig, specielt nogle virksomheder, der kører godt nu. Og så kunne man så, ligesom man har gjort det i Reqaqat Kommune, det er, Reqaqat Kommune har de sidste par år investeret over 100 millioner i anlæg, bare for at skabe nogle arbejdspladser. Altså, men det tager jo ikke fat om de grundlæggende problemer. Ja, en ting er, hvis man sætter... Det man vil gøre, det er, at når man allerede har lavet en vej i Kangerlussuaq ud til Kangerlussuaq, det er, man kunne gøre, at man laver Grønlands største man får folk i arbejde ved, at man til sidst er nogle midler i forbindelse med anlæggelse af en vej fra Sisimiut til Kangerlussuaq. Altså, men når man så har bygget vejen, så står man i samme situation igen. Så har man ikke gjort noget andet end at lige at have folk i arbejde, så længe vejen bliver bygget. Det løser jo ikke de grundlæggende problemer. Vi har investeret rigtig mange penge i nogle personer, som er håndværkere, ikke også? Kig på kommekorkurser, der er kørt her i Sisimiut i Rostofskolen. Hvor mange har vi uddannet nu, som vi ikke bruger? Altså, er det ikke på tide, at vi siger, at nu må vi altså tage og bruge det her kommekorfolk, som vi i realiteten har tænkt på at skal bruge i efterforskning eller råstof efterforskning. Det er på tide, at vi tager nogle ansvar og siger, at nu må vi gøre noget, fordi der er rigtig mange håndværkere, som står ledige nu. Atassut, så kunne jeg godt tænke at stille jer spørgsmålet. Der er den her store gruppe af mennesker, for hvem det virkelig ikke rigtig kan betale sig at arbejde, og som muligvis derfor ikke tager et arbejde, og derfor står i arbejdsløshedskøen. Som eksperterne siger, bliver vi nødt til at gå ind og kigge på skatteforhold, sociale ydelser. Vi bliver nødt til at give folk et incitament, så de får lyst til at tage et arbejde. Er I enige i den betragtning? Vi skal skabe arbejdspladser. Vi skal bane vejen til, at de entreprenører og private virksomheder, de skaber arbejdspladser. Vi skal ikke være bremseklodser. Jeg tror, jeg har været med til at bane vejen til med masser af arbejdspladser i Grønland. Perioden fra 2005 til 2009, der var jeg erhvervsminister. Vi har jo forhandlet med råstof, vi har jo forhandlet med alkuer og fiskeri, mere fangst, det der. Og, men hvad gør vi nu? Hvad har vi afløst af ny koalition? Hvad har de gjort? Vi har banet vejen til, at de kan fortsætte med at skabe arbejdspladser. De sker ikke noget i de 4 år. Nu er vi med igen at skabe arbejdspladser. Vi lytter over for borgerne, vi lytter over for de virksomheder, der vil gerne skabe arbejdspladser. Vi skal være mere dygtige til at bane vejen til at skabe arbejdspladser. Hvor skulle de arbejdspladser komme hen af? Vi skal selv være med til at få for eksempel omkring anlæg, som vi er med til at sprede i kysten. Entreprenørerne, hvad angår anlægs- og nedrivningsarbejder, de skal foregå året rundt, og der skal være arbejder året rundt hver eneste år. Hvis man tænker anderledes og skaber vejen til, at de kan arbejde i mange år,
de kan sagtens Men det er offentlige anlægsinvesteringer. Hvordan kan vi skabe flere private arbejdspladser? Det er jo dem, der i virkeligheden er flest penge værd. Jeg har heldigvis under valgs, banevejen til at ride 420 millioner i anlægs- og nedrivningsarbejde. Er det ikke en god arbejde? Vi skal banevejen til at arbejde, vi skal være hårdt og skabe arbejdspladser. Det forstår jeg. Bettina El-Rak, hvordan får vi flere arbejdspladser i Grønland? Tak. For det første så vil jeg sige, at demokraterne afskriver sig ansvaret, det synes jeg ikke er i orden, fordi det er politikernes ansvar, at befolkningen har nogle værktøjer til at kunne udvikle sig erhvervsmæssigt. Dernæst så er det vigtigt, altså roden til alt ondt, det er, hvis ikke fiskeriet fungerer i Grønland, så kører det rigtig skidt. Og på et område, der skal vi også fokusere på de offentlige ejede virksomheder. Vi ser blandt andet Royal Arctic Lines monopol. Når det koster omkring 23.000 kroner at transportere en container med fisk ud af det her land, så er det klart, det har en kæmpe indvirkning på de indhandlingspriser, vi har med at gøre i det her land. Hvis vi kunne åbne op for det her, åbne op for at lette på den her monopolstatus, der er, så vil fiskerne kunne få bedre indhandlingspriser. De kunne begynde at bygge deres egne boliger, få sat gang i erhvervslivet på land, og på den måde kunne vi få sat gang i hele udviklingen. Derudover så ser vi også, at Royal Greenland, som også er hjemmestyreejet, har været god til at lave konkurrenceaftaler ude på kysten i forhold til at holde indhandlingspriserne kunstigt lavt nede. Og vi kan ikke have offentligt ejede virksomheder, som holder fiskeriet i fattigdom. Vi bliver nødt til at finde den indre storskala-projekt i hver enkelte menneske. Og der er blandt andet også på turismeområdet, der er fanger, som ellers har rigtig stor potentiale for at bringe turisme ind over. Hvis man skal skyde en isbjørn, så kan en fanger i dag tjene omkring 10.000 kroner på en isbjørn. Hvis han kan tage en turist med, eller turisten måske også kan trykke på aftrækkeren, det vil kunne generere 100.000-150.000 kroner for den samme isbjørn. Så vi skal udnytte vores ressourcer fuldt ud, så vi simpelthen får gang i det her samfund. Der er også hvalrosser, der er også sæljagt, men ikke engang det kan fangerne være med til, fordi vi har så strenge regler på søfartssiden, at jollefiskerne ikke kan tage en turist med ud. Samtidig ser vi en turist lande ind i Kangerlussuaq med sin oppustelige kano og tage ud helt alene ud af Kangerlussuaqfjorden og omkomme. Det er dybt tragisk, men det harmonerer ikke rigtigt med, hvilke redskaber vi har i Grønland. Derudover så er der også råstofområdet. Det er ikke kun storskala-projekter. Vi har rigtig mange enkelte mennesker i det her samfund, som gerne vil ud med en hugge og hakke på nakken og prøve at skabe sin egen lykke. Så vi har rigtig mange muligheder, men det er politikernes ansvar at åbne op for det her. Og selvfølgelig, hvis vi skal ud på råstofeventyr, så skal det også certificeres og hele muligheden. Vi skal bare have mulighederne. Brønner. Jeg har prøvet 3 gange at få jer til at svare på, at vi har 10% af befolkningen af de arbejdssøgende, der er arbejdsløse. Alligevel så importerer vi udenlandsk arbejdskraft i stor stil. Blandt andet fordi, at det for mange af vores arbejdsløse faktisk ikke rigtig kan betale sig lønmæssigt at tage et arbejde. Hvordan bliver vi bedre til at få de 10% ud i arbejde og skabe incitamenter for, at de arbejder? Hvad kunne man gå ind og kigge på? Er det slut? Jeg synes igen, at vi skal bane vejen til hjemmehørende med bane vejen til nye arbejdspladser og samarbejde med lokale eller kommunerne og selvstyre og de private. Hvis vi ikke gør det, og selvfølgelig ikke mindst med partierne, vi har behov for at nedbringe arbejdsløsheden.
Vi skal udnytte meget mere, med, som det bliver omtalt med fiskeri, inden for fiskeri, men også skabe mere i landsbaseret område. Ja. Det er meget nødvendigt. Men jeg synes ikke, du svarer på mit spørgsmål, men IA, hvordan kan vi få de der 10%, i hvert fald dem, der kan arbejde, ud på arbejdsmarkedet? Jeg synes, at for det første ikke for at komme ud med riven i forhold til tilkaldt arbejdskraft. Det er rigtig godt, de er her alle sammen. Men vi må også se i øjnene, at der findes et utroligt jobmarked i forhold til de højtlønnede. Og det er jo bare et spørgsmål om at komme i gang og få en uddannelse, og så kan man komme på banen der. Og det er selvfølgelig også noget, vi skal løfte fælles om i forhold til at højne uddannelsesniveauet. Men i forhold til de mere lavt uddannede arbejdspladser, der må vi ind og skrue på noget i forhold til den måde, vores skattesystem er bygget op på. Fordi der er helt klart en skævvridning i forhold til, at lavindkomstgruppen de bærer en meget høj byrde i forhold til, hvad der er ret og rimeligt, når man kigger på, hvad der ellers er af muligheder i vores kære land i forhold til rentefradrag og er det for nemt at få lov til ikke at gå og lave noget? Er det for nemt at få lov til at gå og ikke at lave noget? Jeg vil ikke mistænkeliggøre dem, der ikke har arbejde, fordi det er helt sikkert ikke en situation, de kan lide at være i, men jeg er sikker på, at vi kan gøre noget som folkevalgte i forhold til at lave nogle justeringer, som afstedkommer, at der ligesom sker et større flow ind til lavindkomstgruppernes arbejdspladser. Men i hvert fald... Hvad siger Siumut? Lige lad den gå videre. Er det for nemt for de her folk at få lov til at sidde derhjemme og måske få en overførselsindkomst, fordi det ikke rigtig kan betale sig at arbejde? Jeg tror ikke, at folk har den hensigt at blive hjemme og få social forsørgelse. Det er ikke et menneskets drift. Det, jeg mener, at vi skal blive enige om, det er råstofferne også. Vi skal ikke blive enige om, når så kan få den startet. Også med hensyn til kommunikation, som det er snakket om, vi skal hjælpe de unge, der er blevet uddannet. Tage væk herfra, tage kontakter til råstofindustrien, få dem ud af landet og arbejde, indhente inspiration, indhente erfaring. Jeg synes, vi kan ikke aktivere eller uddanne folk og så til arbejdsløshed. Vi har en forpligtelse til at hjælpe. Det er der, jeg synes, at vi skal også se uden for Grønland med hensyn til de unge. De skal også ud. Naderat har markeret. Det er også omkring udvikling af erhvervslivet. Desværre har man indført en regel i dag, som gør, at hvis du skal udvikle din virksomhed for at sælge, hvis du har en entreprenørvirksomhed, skal sælge en lastbil, købe en ny. Når du så sælger din lastbil, så skal du betale 42% i skat, når du sælger den. Så du har ikke ret meget til nye investeringer. Det samme siger man inden for det kystnære fiskeri. Hvis man skal betale 42% i forhold til at sælge sin gamle og købe noget nyt, så er der ikke penge til investeringer. Så de her afskrivningsregler, de er så vigtige, at vi får ført tilbage igen, som IA blandt andet har været med til at indføre i den sidste regeringsperiode. Det er en stor bremseklods for udviklingen i Grønland. Demokraterne har ikke fået lov til at sige noget nu her. Er det for nemt? Skal vi gå ind og stille nogle flere krav til vores arbejdsløse? Er der en mulighed derfor at få flere i arbejde? Yes. Jeg vil lige indskyde noget til alt det der fiskeri. Det har jo snart reddet os ud af vores økonomiske problem i Grønland. Snart har vi ikke flere fisk, det var bare lige det. Men det skal kunne betale sig at arbejde. Vi skal indføre beskæftigelsesfradrag, så det kan betale sig for de enkelte at arbejde. Som det ser ud nu, så er det for nemt at sige nej til et arbejde. For arbejder du for meget, jamen så får du ikke dine offentlige ydelser. Det duer ikke. Når man så siger nej til arbejde, så siger man også ja til udenlands arbejdskraft. Det hænger jo sammen. Der er nogle ting, vi skal ind og ordne der. Dertil så handler det om at tage ansvar. Vi skal kunne tage ansvar for os selv. Det er og så lige en sidste ting. Demokraterne tror på og har altid troet på, at det er erhvervslivet, der skal skabe arbejdspladser. Vi er blot til for at skabe rammerne, og så er de til for at udfylde dem. Det bliver sidste ord i det her spørgsmål. Vi når lige en hurtig, inden mikrofonen ryger ud til publikum. Og det er, at vi har fået et spørgsmål på sms, der lyder: hvad med, om vi kommer i EU igen, han har sagt. Dog efter handlinger, som passer til vores land.
af medlemskab af EU. Kan vi lave en hurtig ja-nej-runde? Start med dig, Partina Larak, Anton. EU, er det en mulighed for Grønland? Det håber jeg sandelig ikke. Netop fordi vi har lige snakket om arbejdsløsheden, og vi ved, at selvom der er en kæmpe arbejdsløshed her i landet, så får vi importeret en masse arbejdskraft udefra. Og når vi eksempelvis kommer ind i EU igen, så kan man forestille sig, at der kommer flere